Du er den nye ungdomskoordinator for U11 op til U16 i Herning Fremad. Ja. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg kan starte med at spørge dig, hvor godt kender du egentlig klubben her? Jamen, Herning Fremad kender jeg som sådan en lille smule til. Jeg har været i Midtjylland tidligere og har fulgt lidt med fra sidelinjen. Jeg bor i lokalområdet, så jeg kender lidt til det. Hvad er det, der gør, at du siger sagt ja til den stilling her nu? Jamen, det er der flere grunde til. Det ene er, at der er en familieforøgelse på vej, og så har jeg lidt mere tid derhjemme. Det kunne være rart at stadigvæk holde fast i fodbolden. Og så er Herning Fremad en klub, der er i mine øjne rigtig, rigtig spændende, både på ungdom og på seniorniveau. Vi stod lidt og snakkede om før, at sådan en stillingsbeskrivelse, det kan være lidt svært. Hvad er det egentlig, man skal som ungdomskoordinator? Men du havde alligevel en god idé om det, sådan lidt alligevel. Ja, men det første og det mest grundlæggende er egentlig, at jeg skal være bindeled sådan op til, fra trænerne op til bestyrelsen, så der er en, der er lidt mere tæt på det, der sker i dagligdagen. Og nøgleordet for din stilling, jeg tænker sådan noget som samarbejde måske? Jamen det er det, helt sikkert. Både med det organisatoriske, men også og skulle give nogle indspark på banen og stille de undrende spørgsmål. Jamen, Jan, jeg går ud fra, at du glæder dig til at komme i gang. Det gør jeg bestemt. Jamen, jeg glæder mig til at komme ind og opleve miljøet. Til at komme i gang, fordi det er en anden stilling end at være holdtræner. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jamen, så roligt, jeg kan sige på hele klubbens vegne, at vi er rigtig glade for at have dig inde i familien. Og velkommen til. Tak skal du have.